Vi begynder med håndbold, hvor KIF Kolding København her til eftermiddag tog hul på gruppespillet i EHF-Koppen. På udebane i Ukraine skulle herreligaens tophold forsøge at lægge godt ud i den europæiske turnering. Det starter ikke alt for godt. Der går mere end 6 minutter, før KIF Kolding kommer på tavlen mod Motor Zaporozhye. Og så skal han holde trykket, Kim Andersson. Sådan der! Godt hjulpet på vej af en god præstation i målet. Sådan der! Kasper Witt har læst den. Får Kolding lidt mere styr på sagerne. Og kort før pausen sikrer franske Cyril Viudet en dansk 10-8-føring. I anden halvleg vinder det for en stund. Zaporozhye kommer foran med 16-15. Men til stor ukrainsk utilfredshed skruer Kolding bissen på. Spillerberg til 3-målsføring. Og det ender med en forholdsvis komfortabel sejr. 24-21 til Kolding, der kan tage den 16 timer lange tur hjem med 2 point i kufferten.